som jeg før tog et ganske kort lille stykke af Clifford Allens bog, så vil jeg gøre det samme her med Kaplans. Fordi at hendes næste kapitel, kapitel 5 i den her Madame Bovarys fristelser, det er et meget, meget langt kapitel, men det er underinddelt på en måde, som gør det let at standse op undervejs. Det hedder perverse scenarier, og det vil sige, at der bliver beskrevet forskellige scenarier. Der er en række patienthistorier her. Og det vil sige, at man kan sådan ligesom tage en af de patienthistorier, og så ligesom standse op efter det. Og det vil sige, at dermed er det ret let at underinddele her. Og hun har selvfølgelig først en indledning, inden hun kommer til den første af sine patienthistorier her. Og hvis vi bare kigger på hendes indledning her forløbig, og hvis vi prøver at have det i baghovedet, vi lige har hørt fra Clifford Allen, og så kan vi jo se og prøve at sammenligne med ligheder og forskelle i det, de siger. Fordi at det er klart, når Clifford Allen kommer ind på at beskrive de forskellige perversioner, der er jo et klart et slægtskab med, at nu når Louise Kaplan så til at fortælle om nogle forskellige tilfælde her af pervers adfærd. Men er de enige i øvrigt, altså har de overhovedet samme opfattelse af, hvad pervers adfærd overhovedet er? Og har de de samme forklaringer på, hvad det skyldes? Det må vi jo prøve at se på her. Som sagt, kapitlet hedder Perverse Scenarier. Det indledes med et citat af en, der hedder Guy Talese, og fra en tekst, der hedder Din næstes hustru. Jeg ved ikke, om det er en hel bog, eller om det er en kortere tekst, en artikel eller noget. Det ved jeg ikke. Men citatet lyder i hvert fald: Mænd føler af og til, de er styret af deres penis. At den leder dem på afveje, for dem til at tikke om kvindens gunst om natten. Kvinder, hvis navne de foretrækker at glemme om morgenen. Uanset om den er umættelig eller utryg, kræver den uafbrudt bevis på sin potens og udsætter manden for uønskede komplikationer og afvisninger. Den er følsom, men ukuelig. Lige så aktiv om dagen som om natten, og med et minimum af overtalelse har den målbevidst ikke af. Nå ja, undskyld. Den er følsom, men ukuelig, lige så aktiv om dagen som om natten, og med et minimum af overtalelse har den målbevidst, om end ikke altid behændigt, præsteret. I en uendelig række af århundreder har den uophørligt søgt, sanset, udvidet sig, boret og trængt sig ind, pulseret, dunket, banket, er blevet slap og ville have mere. Da den aldrig lægger skjul på sin lyst, er den mandens ærligste organ. Citat slut. Ja, ja, så har vi jo nok en mistanke om, hvad vi skal høre om i det her kapitel. Nå, men hun skriver, den gode Kaplan, fetichismen er et illustrerende eksempel på den perverse strategi. Bemærk, hun taler om strategi. Vi har jo lige været inde på at se på, at hos Allen finder man faktisk meget af den der tanke om fejludvikling. Så fejludvikling eller løsningsforsøg. Altså hun taler helt klart om strategi, og det er jo altså det, hun har gjort hele vejen igennem, lige fra nærmest side 1 af den her bog, har hun talt om den perverse strategi. Det vil sige, det er en strategi, det er noget, man benytter på en eller anden måde for at forsøge at løse et eller andet, eller hjælpe sig med et eller andet. Nå. Men altså, fetichismen er et illustrerende eksempel på den perverse strategi. Fetichen udvikles for at aflede opmærksomheden fra en historie i sin helhed, ved at samle opmærksomheden om en detalje.
Ved at samle opmærksomheden om penisen og påstå, at penisen er mandens ærligste organ, demonstrerer Tata Lasse, uden at vi ved det, den perverse strategi. Mandens entydige fokusering på penis tjener til at aflede opmærksomheden fra noget andet. Måske en anden mindre prægtig kropsdel. Måske en kropsoplevelse, som det er vanskeligere at lokalisere, og som er mere blød, diffus end en hård mandlig erektion. Måske det ikke videre mandlige ønske om at være den underdanige, som penis trænger ind i. Højst sandsynligt er formålet med den manifeste lyst, står i anførselstegn, den manifeste lyst, hos den penis, som uden at ophøre har søgt sanset udvidet sig, bordet og trængt det i impulseret dunket er blevet slap og ville have mere, at tilsløre mandens ubevidste, stærke ønske om at underkaste sig, være sårbar, åbne sig, så han passivt kan blive penetreret og undersøgt. Akkurat som en kvinde eller et spædbarn. Men Talasse må jo have været klar over dette. Spørger han ikke sig selv, hvorvidt penisen er umættelig eller utryg? Hvorfor kræver den bevis på sin potens? Jeg anser det for sandsynligt, at jo mere en mand stædigt fastholder bedraget om den evigt erigerede penis, desto større frygt nærer han for sin passive, desto større frygt nærer han for sine passive kvindelige længsler. Ved perversioner har de seksuelle i scenesættelser, som fængsler skuespillernes og den anonyme tilskuers, og så står der i parentes, altså det fantaserede eller virkelige publikum, til den her opførelse, det kan være, at der faktisk er nogen, der ser det, eller det kan være, at man bare forestiller sig, at nogen ser det, ikke? Men altså anonyme tilskuers opmærksomhed til formål af åbne mulighed for en skjult opfyldelse af ønsker og fantasier, som opleves som skamfulde og frygtindgydende. Altså, ja, man skal lige have det, altså det ja, med oplæsning, der kan parentes altså virkelig forvirrende. Men altså, parentesen sagde, parentes begynd, det fantaserede eller virkelige publikums parentes slut, og det var så mellem tilskuers og opmærksomhed. Men hvis vi tager den uden parentesen, ved perversioner har de seksuelle iscenesættelser, som fængsler skuespillernes og den anonyme tilskuers opmærksomhed til formål at åbne mulighed for en skjult opfyldelse af ønsker og fantasier, som opleves som skamfulde og frygtindgydende. Den viktorianske gentleman fra forrige kapitel, hvis erektion var betinget af, at han var iført et skridtben, var efterhånden blevet knyttet til sin fetish, og var på ingen måde for uroliget over den rolle, den spillede for hans seksuelle liv. Han ville være blevet desorienteret, og uden tvivl finde det lettere komisk, hvis nogen havde spurgt ham om dens symbolske struktur. En fetis symbolske betydning kan kun tydes gennem en fortolkning af det perverse scenarie, den optræder i. Ligesom ejermanden til skridtbindet opfatter de fleste med mænd ikke deres fetis eller deres fetisistiske perversion som noget, de behøver bekymre sig over. De vil modsætte sig forsøg på at undersøge dens betydning. Når det kommer til stykket, er mandens fetis jo hans forbundsfælde. Han danner den, fordi den beskytter ham mod at blive bevidst om nogle ønsker og fantasier, som ellers ville skræmme og ydmyge ham. Perversionen holder den angst, depression og det vanvid fra livet, som ellers ville ramme ham. Men hvordan skal vi kunne tyde den perverse strategis kode, hvis selve formålet med dens hemmeligholdelse er at kunne holde alle tilfreds tryllebundet af et beroligende bedrag? Ja, her har vi jo altså noget omkring hendes hovedærende, hvor hun jo netop har sagt, at hun vil lære os, hvordan man afkoder det perverse manuskript.
Og vi har også her i hvert fald en delvis tilløb til et svar på noget af det, vi har været inde på at snakke om netop. Hvorfor står man og rusker i en låst dør? Hvorfor prøver man en løsning, som man igen og igen har oplevet ikke virker? Hvor her har vi altså et svar bestående i, at det er fordi, det har en beroligende virkning. Det skjuler noget. Det gør, at man kan blive fri for at se nogle ubehagelige ting i øjnene. Og derfor genbruger man løsningen, for så længe man genbruger den, kan man blive fri for at konfrontere sig selv med nogle ting, man er bange for. Og det dermed så får vi jo også her en slags lektion i, at i afkodningen af det perverse manuskript. Vi skal kigge efter, hvad er der særlig fokus på, og hvad bliver opmærksomheden bortledt fra. Det ved jeg godt, det har vi talt om før. Det har hun også været inde på i nogle af de tidligere kapitler. Altså det er jo ikke, at hun, altså det har vi hele tiden været, det der med, at der er et eller andet, så kigger man blindt på det, og det gør så, at man kan undgå at kigge på alt muligt andet. Og vi har haft det der med tryllekunstneren, ikke mere bortlede opmærksomheden osv. Altså alt det har vi været igennem. Men men det er jo meget sjovt, at hun siger, ligesom ejermanden af skridtbindet, opfatter de fleste mænd ikke deres fetish eller deres fetishistiske perversion som noget, de behøver at bekymre sig over. Det vil sige, at man bagatelliserer det som et problem. Ikke? Det er det med, at jeg har et kink. Ikke? Og så i tolerancen og fordomsfrihedens navn, så skal det bare ligesom være kink, punktum. Og der er i hvert fald ikke nogen grund til det eller nogen forklaring på det. Og hvis der er, så gider jeg ikke at høre dem. Altså hun skriver også, at han ville være blevet desorienteret, og uden tvivl finde det lettere og komisk, hvis nogen havde spurgt ham om dens symbolske struktur. Men det er jo det, der ligesom er alfa og omega. Altså det er netop det med den symbolske struktur. Altså vi har jo lige hørt her i slutningen af det forrige kapitel, har vi jo hørt den der med, den seksuelle fetish er som alle fetisher udviklet for at repræsentere fravær og tab af enhver art. Kastrationer, afsavn, separationer, sygdomme, svigt, tilintetgørelse, død. For uden at den repræsenterer de magter, som kan diagnostisere, beskytte, forbedre, læge, afbøde, hele og lade genopstå. Den seksuelle fetish er så sandelig et alsidigt mindesmærke. Og så er det så her i det nye kapitel, hun tager fat på, at vi får den her med, at det er en symbolsk bærer af alle de her betydninger, men der er en dobbelthed i det, fordi det er ikke en symbolsk bærer, der åbenbarer det skjulte. Det er en symbolsk bærer, der dølger det skjulte, altså hjælper til med at holde det skjult, og at det vedblivende bliver holdt skjult. Og det er jo det, der er den store fælde ved perverse manuskripter, at de sådan set gør alt for at vildlede, at bortlede vores opmærksomhed fra det egentlige, at få os til at se os blind på et eller andet, som ligesom skal tage opmærksomheden, så der er noget andet, vi ikke ser.
Men hvordan skal vi kunne tyde den perverse strategis kode, hvis selve formålet med dens hemmeligholdelse er at kunne holde alle tilfreds tryllebundet af et beroligende bedrag? Det er et godt spørgsmål, hun stiller op der. Hvad siger hun videre til det? Jo, mange af de mænd, der benytter massageklinikker og sidegader som kulisser for iscenesættelsen af deres perverse scenarier, gør det i et forsøg på at forhindre, at deres familie skal besmittes af deres perverse ønsker og lyst. Ved at bruge kommercielle kulisser, standardiserede rekvisitter og professionelle ydmygere og herskere, gør de det endvidere muligt for de personlige dele af perversionen at blive upersonlige. Og derved bliver for forklædningen langt mindre gennemskuelig, end hvis de overlod disse farlige anliggender til tilfældigheder. Imidlertid er det også rigtigt, at mange perverse scenarier iscenesættes inden for hjemmets fire vægge. Fetichistens seksuelle partner, det afpersonificerede fetichistiske kærlighedsobjekt, er ofte en hustru, en kæreste eller en nabo. Og hvis vi ser bort fra de hjælpeløse børn, familiens kæledyr, stalddyr og lig, som nogle gange bruges som fetishobjekter, er den almindelige partner en voksen, der er indforstået eller i det mindste samarbejdsvillig. Skønt de perverse iscenesættelser i hjemmet er akkurat lige så ritualiserede som dem, der udføres på standardiserede scener med standardiserede rekvisitter og rutinerede professionelle aktører, får de personlige temaer i det perverse scenarie frem i langt finere og skarpere detaljer. I en pervers iscenesættelse synes en perversion, for eksempel ekshibitionismen, at være mere dominerende end alle de andre. Imidlertid er der i hvert enkelt manuskript altid indlejret elementer fra nogle af de andre perversioner, som ikke krystalklare iscenesættelser, så som fine hentydninger, flygtige skygger, mere perifere rekvisitter og som baggrund. Hver enkelt mand udfærdiger et personligt manuskript, hvor i de forskellige anstrøg af fetichisme, transvestisme, ekshibitionisme, voyeurisme, masochisme og sadisme kan være nedtonet i første akt og måske træde stærkt frem i anden eller tredje akt. I et hvert manuskript behandles noget eller nogen som en fetichistisk genstand, hvilket er grunden til, at fetichismen betragtes som prototypen på alle seksuelle perversioner. Ja, det er jo netop det, hun siger, ikke? Altså, mens alle ligesom frasorterer fetichisme som sådan en særlig gren for sig selv, så siger hun, at det er jo det, der er kernen i det hele. Der har vi en væsentlig forskel på deres opfattelse. Jeg vil også godt minde om, i den der indledende leksikale definition, vi har taget udgangspunkt i, der har der jo netop også været tale om det, der nævnes også det der med, at ligesom afpersonalisere ting. Lad mig lige finde, jeg har det lige her omkring det citat, så vi kan godt meget hurtigt finde det. Yes. Det, der står, det er, mange yngre analytikere understreger elementet af vrede og fjendtlighed i perverse handlinger. Som årsag angives ikke en primær libidinøs afvigelse, men en defekt narcissistisk udvikling. Kernetraumet antages at være en svær forstyrrelse i det tidlige mor-barn-forhold, hvor moderen af barnet opleves som almægtig, skræmmende, farlig og umyndiggørende. Perversionen opfattes som et mislykket forsøg på at reparere denne skade, selv gennem dehumanisering af egen og andres kroppe. Dehumanisering kalder de det, men altså det er jo sådan noget med tingsliggørelse, ikke? At kroppen holder op med faktisk at være et menneskes krop, og de enkelte legemsdele holder op med at være en del af en større helhed og bliver ligesom isoleret og bliver til noget, at så er der ligesom kun det. Altså for eksempel en penis, som jo altså er det udpræget og mest
udtalte eksempel, og det man ligesom altid støder på, ikke? At så er det som om, at det overhovedet ikke er noget, der sidder på et menneske. Det kunne nærmest være noget, der fløj frit rundt i luften, ikke? Tænk på i hændelsen med Poul og med hans væg der med en hel masse forskellige modeller i forskellige størrelser og former, ikke? Og også omkring det mere bortledede opmærksomheden. Tænk på, at jamen, der er den her smerte over tab, at blive svigtet og så videre, som jo altså, der er det helt klart, at der er den bortledning af opmærksomheden med, at så skal vi hen og kigge på en penis. Og så opstiller han et scenarie, hvor der er en hel væg af dem. Der er ikke nogen ligesom menneskelige indehaver af dem. Altså, det er jo, ja, det er en væg fuld af dildoer, kan man sige, ikke? Altså, og så frem for en kropsdel er det blevet en selvstændig ting, ikke? Altså, alle de der ting der. Nå, men altså, så der er altså det her element af tingsliggørelse i det. I et hvert manuskript behandles noget eller nogen som en fetichistisk genstand, hvilket er grunden til, at fetichismen betragtes som prototypen på alle seksuelle perversioner. Og der er altid i det mindste en lille antydning af sadomasochisme. Jo dygtigere vi bliver til at tolke perverse manuskripter, desto mere erkender vi, at enhver perversion er et forsøg på at give udtryk for og dog stadig kontrollere det fulde omfang af en potentiel morderisk trang til at mase, sønderrive, eksplodere, hakke i småstykker, nedbrænde til grunden, sprætte op for at forvandle mund, mave, anus og vagina til et eneste hul. Ved at nedbryde et hvert skel mellem forskellige kropsdele, udsletter den perverse med mand fuldstændig forskellen mellem de to køn, og sammen med den af alle for forskelle mellem barbarne og voksen generationen. I sine sadomasochistiske overtoner tydeliggør perversionen sit paradoksale inderste væsen. Perversionen er en social overskridelse, som tæmmer aggressionen og derved beskytter samfundsordnens strukturer størstedelen af tiden. Bemærk den lille tilføjet bemærkning. Størstedelen af tiden. Det sker jo, det går over gevind, og så pludselig er der en, der går ud og gør et eller andet forfærdeligt. Det er jo det, vores historie dybet af J.B. Nygaard jo faktisk handler om. Men her har vi en, som det kommer over for, og så går han ud og gør noget forfærdeligt. Men ja, altså ofte virker det som en beskyttelsesmekanisme, at så sidder man og hygger sig med sin fetis, og så gør man ikke nogen større skade, i hvert fald ikke på andre, højst på sig selv. Altså, jeg vil jo mene rent personligt, at man faktisk forvolder en stor psykologisk skade på sig selv. Altså netop ved at fastholde sig selv i et bedrag. At når man fastholder sig selv i et bedrag, og der mener jeg jo, at ligesom jo mere man gør det, og jo længere tid man gør det, jo mere fanget bliver man også i det bedrag, og jo sværere bliver det at komme ud af det. Og dermed mener jeg faktisk, man forårsager en ret stor psykologisk skade på sig selv. Nå, men altså, perversionen er en social overskridelse, som tæmmer aggressionen og derved beskytter samfundsordnens strukturer størstedelen af tiden.
Først når perversionen ikke længere i tilstrækkelig grad kan tilsløre eller styre de underliggende, skamfulde, skrækindjagende, forbudte og farligt uforudsigelige impulser, fantasier og ønsker, ender det med direkte vanvid. Okay. Det ender med direkte vanvid. Det vil sige, at det er også en beskyttelse imod simpelthen, at det siger klik, og man bliver vanvittig. Og igen kan vi se på vores indledende definition, hvor der jo også, lige i afsnittet før, det jeg lige læste op før, der hedder det, perversionens primære mål er angstreduktionen. At være et værn mod en følelse af fortvivlelse og nedvurdering. Trumf over ikke længere er oplevelse af ydmyget. Ja, måske skulle vi tage lige lidt mere af det stykke, fordi det er altså meget sjovt. Det her ligger meget tæt op af vores indledende af det, altså vi jo tog udgangspunkt i oprindeligt, altså der fra Gyldendals Store. De perverse fantasier og handlinger betragtes som individets redningsforsøg, hvorigennem det på en fordrejet måde bevarer en rest af sin evne til kærlighed og kontakt. Men da der er tale om en symbolsk konfliktløsning, ikke om en egentlig forarbejdning af konflikten, hvor ritualet atter og atter gentages. Og så kommer så den der perversionens primære mål i angstreduktion og så videre. Og det er jo så også det, hun er inde på at snakke om her. Og så siger hun jo altså netop, at det man altså jo også prøver at beskytte sig imod, udover at skulle se noget ubehageligt i øjnene, det er jo altså simpelthen også altså det totale sammenbrud, vanvittet, at simpelthen så slår den altså helt klik for en, ikke altså, og så bliver man helt bims, ikke altså, det er jo altså for at bevare på en eller anden måde en rest af normalitet. Og det er jo også derfor, at der er det der med at bortlede opmærksomheden, og at opretholde et bedrag, altså det er jo, fordi man er altså så frygtelig bange for de ting, og for at skulle se dem i øjnene, og også er bange for, hvad det kan føre med sig, og hvad der kan ske med en, hvis man ser det i øjnene, altså at man simpelthen bliver skræmt fra vid og sans, og simpelthen bliver vanvittig af angst, bliver skingrende sindssyg, fordi det er så farligt, og er så frygteligt at skulle se i øjnene. Og derfor opretholder man bedraget. Først når perversionen ikke længere i tilstrækkelig grad kan tilsløre eller styre de underliggende, skamfulde, skrækindjagende, forbudte og farligt uforudsigelige impulser, fantasier og ønsker, ender det med direkte vanvid, raserianfald, vold, voldtægt, lemlæstelse, incest og mord. Altså tænk på den stakkels Gundersen i dybet, ikke? Altså, endvidere er de sadomasochistiske temaer, som er en integreret del af et hvert pervers scenarie. Bemærk, hvad hun siger her. En integreret del af et hvert pervers scenarie. Det er altså for hende ikke noget, der står for sig selv. Det er altså, det her er simpelthen et kernepunkt i det hele. Endvidere er de sadomasochistiske temaer, som er en integreret del af et hvert pervers scenarie, også en tilsløring af endnu dybere betydningslag. Okay, det skjuler mere end som så. En tilsløring af endnu dybere betydningslag. Det er meget vigtigt, det vi har fat i her. Endvidere er de sadomasochistiske temaer, som er en integreret del af et hvert pervers scenarie, også en tilsløring af endnu dybere betydningslag. Det, der ser ud til at være en bestræbelse på at finde lystfyldt smerte eller ydmygelse, viser sig at være en ritualiseret genopførelse af et infantilt traume. En ritualiseret genopførelse. Altså, det vil sige, det,
er altså i en symbolsk orden, ikke? Altså at det er jo ikke en ritualiseret genopførelse. Så det er altså, man opfører ikke genopfører ikke dramaet en til en. Det er jo netop det, det er i en tilsløret form. Det er et bedrag, det her. Så selvfølgelig gør man det ikke åbent. Man genopfører ikke dramaet åbenlyst. Det er netop i en tilsløret form. Og hvor den så netop benytter ritualiseringen, som på en eller anden måde kan, ja, der har vi også noget med afpersonalisering, men på en anden måde, at det kommer til at ligne noget, som det er ikke min personlige ubehagelige oplevelse. Det her, det er, nu fyrer vi en eller anden stiliseret klichéhistorie af, som nærmest kan være hvad som helst, og netop derfor kan der fyldes alle mulige indhold ind i den. Det, der ser ud til at være en bestræbelse på at finde løsfyldt smerte eller ydmygelse, viser sig at være en ritualiseret genopførelse af et infantilt traume. Det grundlæggende mål for langt størstedelen af de sadomasochistiske iscenesættelser er ikke løsfyldt smerte, men en repetitiv cyklus, hvor kærligheden mistes og genfindes, en cyklus af kastration og reparation, af svigt og genforening, af død og genopstandelse. Godt. Den synes jeg altså også er rigtig. Lad os lige tage den en gang til. Det grundlæggende mål for langt størstedelen af de sadomasochistiske iscenesættelser er ikke løsfyldt smerte, men en repetitiv cyklus, hvor kærligheden mistes og genfindes. En cyklus af kastration og reparation, af svigt og genforening, af død og genopstandelse. Okay. For at illustrere et par af disse ubevidste temaer og de mange betydningslag, som er indlejret i et pervers scenarie, har jeg valgt fire sygehistorier, som blev bragt i den psykoanalytiske litteratur mellem 1920'erne og 1980'erne, altså hen over en ret lang årrække, kan man sige. Jeg skal kort præsentere disse videnskabelige sygehistorier i fortællingens form og i sprog og i en kronologi, som gør dataerne mere tilgængelige for lægmanden. Af hensyn til sammenhængen i fortællingerne har jeg udbygget materialet med elementer fra hverdagslivet og har udladt nogle opbyggelige detaljer, som ville aflede opmærksomheden fra de temaer, som jeg ønsker at fremhæve. Jeg har suppleret sygehistorierne med et par af mine egne korte kommentarer i kursiv for at understrege en pointe, som er underforstået i analytikernes sygehistorie, eller for at indsætte dataerne i et noget andet perspektiv. Ja, altså hun bruger de her ting til sine egne formål, kan man sige. Hun har nogle pointer, hun gerne vil frem til, og det er ikke nødvendigvis dem, for den oprindelige forfatter søgte at understrege og fremhæve. Det er nogle andre tematikker, hun godt vil omkring og hive fat i. Og vi har jo netop talt om det der med, at en eller anden ting man kan altid sådan sætte nogle forskellige tolkninger på, og det er ikke nødvendigvis, at den ene er forkert, og den anden er rigtig. Det er måske bare, at man ser sagen fra forskellige sider. Nå, men skriver hun videre. Hver af de fire analytikere overvejede nøje den indvirkning, som tidlige infantile traumer havde på omfanget og graden af patientens kastrationsangst. Analytikerne var også meget bevidste om, hvorledes mandens kvindelige længsler og fantasier påvirkede hans opfattelse af kvindens kønsdele. Analytikerne var så mindre bevidst, hvorledes det senere ursene traume griber tilbage i tiden og trækker den tidlige barndoms traumer frem og ind under sin indflydelse. Da vi normalt anskuer tiden som et fremadskridende forløb, er det altid meget lettere at forestille sig, hvorledes en hændelse, som fandt sted tidligere i livet, kan påvirke det, der sker senere.
end vi videre siger, hvor opfattelse af årsagssammenhænge os, at det, der sker tidligere, får forårsager det, der sker senere, og ikke omvendt. Det kræver en anelse mere fantasi og en anerkendelse af den menneskelige hukommelses sindrighed, at se, hvorledes senere begivenheder kan påvirke den måde, hvorpå den pågældende fortolker sin fortid. Tænk på min analogi med hæklemønstret, som beskrev den menneskelige hukommelses og fantasis bevægelser frem og tilbage. Alle analytikerne nævnte muligheden for et tilbagevirkende traume, selvom de ikke præciserede, hvorledes dette fungerede i deres patienters perversion. Tilbagevirkende er kursiveret her i teksten. Så alle analytikerne nævnte muligheden for et tilbagevirkende traume, selvom de ikke præciserede, hvorledes dette fungerede i deres patienters perversion. Altså, det er jo noget rigtig interessant noget, hun er inde på her. Netop det der med tingenes rækkefølge. Og kan man tænke udelukkende i sådan nogle, hvad skal vi sige, altså kronologisk kausale mønstre, og hvor, at altså, vi kender vel alle sammen det, at man på en eller anden måde prøver at give mening til noget, der ikke var særlig rart. Faktisk i lys af noget, der skete senere. Altså at sige, jamen, hvis ikke det var sket, så var der jo heller ikke sket det og det. Og så ville jeg jo, altså faktisk ikke have oplevet det, eller opnået det, eller hvad det nu er. Ikke? Hvor man sådan på en eller anden måde, ligesom efterfølgende, giver det mening. Og det vil jo sige, at der i hvert fald, altså man kan sige, at der kan i hvert fald senere begivenheder have en betydning for tolkningen af noget, der skete tidligere. Altså det er jo ikke på den måde egentlig et brud, et egentligt brud på kausaliteten. Men altså det betyder bare, at der kommer en senere tolkning til, som betyder, at man faktisk ændrer opfattelse af noget, der skete tidligere. Hvor det, der får en til at ændre opfattelse, er noget, der kommer senere. Men der er jo også, altså inden for parapsykologien, altså parapsykologien, det er jo det der sådan underlige grænseområde mellem, hvad skal vi sige, den lidt mere sådan tørt videnskabelige psykologi, og så alt det der sådan alternative, og som mange mennesker nok ville kalde overtro, ikke? Altså, og altså er sådan noget med oversanselige fænomener, og at altså nogle ting, der er jo altså nogle folk inden for det, der sådan helt forkaster det, altså hele den kausalt kronologiske tænkning, og mener, at tidsbegrebet faktisk er en illusion, når vi mener, at der var i går, og så er der i dag, og så kommer i morgen. At sådan er det faktisk slet ikke, at det simpelthen er en illusion. Netop på baggrund af sådan nogle folk, der har haft specielle oplevelser, netop for eksempel omkring at have haft forudanelser og sådan nogle ting, ikke? Og have kunne se noget, der ikke var sket endnu. For hvordan kan man opleve noget, der ikke er sket endnu? Hvordan, Søren, kan det være muligt? Og hvis den vision, jeg har om noget tilkommende, faktisk er noget meget væmmeligt, ikke? Og så kan jeg blive skræmt og meget altså påvirket af det. Jamen, hvordan kan jeg blive påvirket af noget, der ikke er sket endnu? Altså man kan sige, når det er noget med fortiden, den er lettere at købe, ikke? Altså der har man for eksempel sådan nogle teorier om, at en eller anden ting, som en person
har ejet og har brugt meget, at der ligesom, at der kan, hvad skal man sige, noget ligesom være noget, ligge noget af personen i den ting. Og så nogle meget særligt sensitive mennesker kan så mærke det. Og hvor, altså det er jo egentlig ikke anderledes end at jeg kan sidde og se en gammel film, og så kan jeg se nogle for længst døde med afdøde mennesker, som måske er døde, før jeg overhovedet blev født. Men altså ikke desto mindre, så kan jeg se dem, jeg kan se, hvordan de så ud, jeg kan se, hvordan de talte, hvordan de bevægede sig, og alle sådan nogle ting, ikke? Så det er umiddelbart altså lettere at gå-gotere, end når vi taler om noget, der ikke er sket endnu, fordi der altså, at man kan sige, at en persons energi kan være bundet i en ting, de har haft og brugt meget. Altså, der kan man ligesom sige, det er jo bare ligesom et filmklip eller en båndoptagelse, ikke? Okay, det kan vi egentlig, det lyder alligevel ikke så mystifystisk. Men når det begynder at handle om fremtiden, når det begynder at handle om noget, som ikke er sket endnu, så ifølge en kausal kronologisk tænkning, så eksisterer det ikke. Så hvordan kan man opfange og forholde sig til noget, der ikke eksisterer? Og der er der jo så nogle teorier frem om, jamen det er fordi det eksisterer, og det er fordi at hele den almindelige tidstænkning faktisk er en illusion. Så at det ikke bare er, at fremtiden er noget ikke eksisterende, fordi det er ikke sket endnu, det findes ikke. Det er noget, der først bliver til på et senere tidspunkt. Altså, sådan er det ikke. Hvis nogen er interesseret i sådan noget, så kan jeg anbefale, der er en fyr, der hedder Leo Talamonti. Han har skrevet en bog, der hedder Rejse til bevidsthedens grænse. Og der kommer han ind på at fortælle om alle de her ting og om de forskellige teorier, der er om det. Og nej, jeg overvejede lidt sådan at sidde og lige læse et lille stykke op af den, men det vil jeg ikke gøre. Jeg vil bare nævne den. Og nu har jeg sådan set nævnt det vigtigste her, at der altså er de der teorier om, at det simpelthen ikke forholder sig sådan, at fremtiden er noget, som ikke findes, fordi det ikke er sket endnu. At fremtiden på en eller anden måde findes. Men at vi almindeligvis på grund af nogle mentale begrænsninger ikke er i stand til at opfange og registrere den, men den er der. Og at så nogle særligt sensitive personer faktisk er i stand til at opfange og registrere den. Men altså, hvis man er interesseret i sådan noget, så altså en gennemgang af fænomenerne her, kan man finde i den der Rejse til bevidsthedens grænse af Leo Talamonti. Hvis man virkelig altså tænker, at man slet ikke vil gotere ligesom sådan en kausal kronologisk tænkning, altså det er jo noget lidt andet, vi har fat i her, når vi taler om det her, fordi det er jo ikke at sige, at tingene ikke skulle udfolde sig i række, men at det er bare at sige, at ting kan altså godt have tilbagevirkende kraft. Og det er jo altså sådan set ligger ret tæt op, at den kirkegårdske der med, at livet leves forlæns, men forstås baglæns, ikke? Og det vil altså, og hvor man altså, som hun fremlægger det, Kaplan her, så skal man jo ikke nødvendigvis lægge mere i det end det. Altså, og ikke og behøver altså slet ikke at sådan krydsreferere til parapsykologiske teorier. Jeg havde bare lige lyst til at nævne det, fordi at hvis man sådan helt vil gøre op med den kausale tænkning, så
så kan man sige, jamen det er der altså faktisk nogle teoretiske modeller omkring. Så det var altså tilbagevirkende traume. Selvom de ikke præciserede, hvorledes dette fungerede i deres patienters perversion. Generelt anerkender de fleste af nutidens analytikere, at urscenens traume sætter de tidligere infantile traumer i et nyt perspektiv ved at placere dem i en ny sammenhæng, hvor de tolkes erotisk og genitalt. Det, der for eksempel engang var et traume om oral deprivation, bliver til et traume om genital utilstrækkelighed. Hør lige, bid lige fat i den. Det, der for eksempel engang var et traume om oral deprivation, bliver til et traume om genital utilstrækkelighed. Urscenetraumet består ikke blot af de sadomasochistiske underkastelses dominansfantasier, som barnet knytter til forældrenes seksualadfærd, men også af dets udelukkelse fra denne spændende fantaserede scene, og af at barnet bliver nødt til at anerkende, at det selv er de mægtige forældre underlegent i fysisk henseende. De fleste børn kommer sig over disse uundgåelige krænkelser i barndommen ved at udvikle deres eget moral- og fornuftsliv. Barnets sårede narcissisme heles, når de identificerer sig med begge forældres autoritet og magt og erkender, at det må udskyde enhver tilfredsstillelse af en voksen seksuallyst til fremtiden. Imidlertid er det barn, som er disponeret for en perversion som voksen, et barn, som allerede er for traumatiseret til at kunne udholde den viden, at moderen aktivt begærer faderen. I forbindelse med en perversion konstaterer vi i de fleste tilfælde, at forældrene er i hemmelig forståelse med barnets ønske om at fjerne enhver viden om faderens rolle i moderens liv, i det de formidler det indtryk, at faderen ikke betyder noget. I andre tilfælde finder vi en tyrannisk overmaskulin far, som var skrækslagen for sine ubevidste kvindelige længsler. Det grundlæggende ønske i en perversion er at fjerne enhver viden om forskellen mellem barnegenerationen og voksengenerationen. Pubertetsdrengen eller den voksne, der lider af en perversion, vil sammensætte sit perverse scenarie på en sådan måde, at han kan leve for evigt i det slaraffenland, hvor der ikke er nogen egentlig forskel eller nogen forskel af betydning mellem de to køn og ingen forskel mellem den infantile seksualitet og den voksne. Det perverse manuskript er kun en succes, hvis det muliggør flere triumfer på én gang. For det første skal manuskriptet udlade urscenens krænkelse, hvilket det gør på to grundlæggende måder. Ved at ophæve forskellen mellem forældre og barn, og ved at reducere den genitale seksualitet til mors spædbarn tilfredsstillelse. Derfor består det mest almindelige perverse scenarie af en hovedperson, der påtager sig rollen som den ene eller begge forældre i urscenen, mens en anden er det udelukkede barn. Den perverse mand er klar over, at han bryder sit samfunds uskrevne seksuelle love, men han er ikke bevidst om, at den udelukkede anden er en repræsentant for samfundet selv. I reglen en far eller mor, analytikeren eller den retlignede borger, som ikke besidder nøglen til den uovertrufne seksualitet. For det andet skal den perverse strategi bringe en korrigering af de tidligere traumer i stand. I denne sidehandling er skuespillerne et barn og en forældre, men der er byttet om på rollerne, således at det tidligere mishandlede og traumatiserede barn nu påtager sig rollen som den mishandlende. Den seksuelle partner, den elskede, udsættes for den ydmygelse, det er at blive udelukket, kasseret, forladt. Den seksuelle partner er nu også et barn, der udsættes for fysisk eller psykisk mishandling. Men nu er hovedpersonen forklædt som den forælder, der giver omsorg og kærlighed.
For det tredje skal den perverse strategi så vidt muligt tilvejebringe en genforening af barnet og den elskede almægtige, som har forladt det, mishandlet, pint, tilsmusset og nedværdiget det. I den mandlige perversions uovertrufne seksualitet bruges penis og vagina, men seksualiteten reduceres til infantile handlinger som at kigge og blotte sig, at give ble på og give smæk, at lade vandet og have afføring, at underkaste sig og dominere, og en uendelig lang række forskellige personlige variationer over disse infantile temaer. Det muliggør således en korrigering af begge traumer, det tidlige infantile traume og det ødipale ursene traume. I de følgende perverse scenarier optræder både penis og vagina i iscenesættelserne, men perversionens seksualitet indebærer ydmygelse under påvirkning af alkohol, afklipning af hår, at være iført ridebukser og at hænge i mors skørter. Omfanget af den sadisme, som den kvindelige seksualpartner blev udsat for, gjorde et dybt indtryk på alle fire analytikere. Sadismen i disse sygehistorier blev nøje reguleret af symbolstrukturen i patienternes perverse manuskripter. Bemærk den. Sadismen i disse sygehistorier blev nøje reguleret af symbolstrukturen i patienternes perverse manuskripter. Derfor har jeg som kontrast til disse fire strategiske, strategisk symbolske perverse scenarier medtaget to langt kortere sygehistorier om to mænd, som til sidst blev sat i fængsel, fordi de ikke evnede at styre deres sadistiske forhævne til, fordi de, hey, du er da utrolig, som jeg klokker i det her. Fordi de ikke evnede at styre deres sadistiske forhævne tilstrækkeligt. De kunne altså ikke holde det under kontrol. Så den beskyttelse, der skulle ligge i det perverse scenarie, den virkede faktisk ikke. Det gik altså over at give vind for dem. Altså ligesom med vores ven Gundersen, ikke? Mine kommentarer til disse sygehistorier, som følger efter G's historie, er tolkninger, som primært er baseret på min viden om andre lignende historier, som udmøntede sig i direkte lemlæstelse af en kvindekrop. Ja, og så går hun jo så videre til sine patienthistorier her. Det var hele hendes indledning til det, altså hvor hun ligesom siger, okay, nu vil jeg hive nogle konkrete historier frem, det har jeg en særlig grund til at gøre. Jeg vil påvise nogle bestemte ting ved at gøre det. Der er nogle bestemte ting, jeg har fokus på og gerne vil gøre opmærksom på, som jeg synes, at det her er gode eksempler på. Og hvor hun så også siger, at det er ikke altid helt det samme, som de oprindelige forfattere havde deres fokus på og ville eksemplificere. Hun har sit særlige ærne og sit særlige formål med at bruge de her historier, og vil gerne henlede opmærksomheden på nogle helt bestemte ting. Og dem har hun jo så også nævnt, at det er, hvordan de fungerer inden for de her rammer af alt det her, hun har beskrevet mishandling, underkastelse, med at miste og tabe, med at genvinde det tabte. Altså, hvor det er jo et forsøg på ligesom at overkomme, at overvinde et eller andet, hvor man har stået som den svage part, kan man sige. Eller det hævder hun i hvert fald, at det er. Det behøver man jo ikke at være enig i, men det er da tankevækkende stof, det her. Man kan da ikke sige andet, end at det er tankevækkende stof, som man virkelig kan overveje og sidde og tænke for og imod og tænke, ja, det er nu helt rigtigt, og så videre, så videre. Altså, det er da tankevækkende. Og det er da virkelig spændende. Altså, det er da helt vildt spændende, det her. Altså, synes jeg i hvert fald. Men jeg tror lige, vi gemmer hendes sygehistorie lidt, fordi ja, og noget vi altså også lige skyder lidt ud, det er altså det videre med vores historie om Gundersen der. Ham gemmer vi lige lidt, fordi
når vi kommer igennem lidt mere af det her fra Allen og Karplan, der vil vi altså få nogle rigtig gode perspektiver og nogle rigtig gode redskaber til at se på det med Gundersen på nogle lidt andre måder, end vi hidtil har gjort. Men altså, inden vi går videre til Karplans sygehistorie, så tror jeg lige, vi skal hoppe over til Allen igen, og så høre lidt om, hvad han har at sige om sadisme og masochisme. Altså, nu har Karplan jo lige hævdet, at det simpelthen er et kernepunkt i al perversion. At det er altså noget, som simpelthen er nødvendigvis vil forefindes i et hvert perverst manuskript. Der vil altid være et eller andet, der har at gøre med dominans, magt, undertvingelse, magtkamp. Mere at være den svage, mere at være den stærke. Med at påføre smerte, med at blive påført smerte, at det vil altid være der på en eller anden måde og i en eller anden form, hævder hun. Så hun siger simpelthen, at det er simpelthen et kernepunkt, som at man kan slet ikke forestille sig et perverst manuskript, hvor det ikke er til stede på en eller anden måde og i en eller anden form, og det kan så være mere eller mindre fremtrædende eller mere eller mindre afdæmpet. Det kan være et hovedtema, eller det kan være et bitema, men det er der, hævder Karplan. Og så synes jeg jo nok, det er værd at se lidt på, hvordan Allen opfatter det hele det sadomasochistiske felt. Og kigge lidt på det. Og det kan jo godt være, at det også kan give os nogle indfaldsvinkler. Så derfor, på samme måde som jeg standsede op før efter et relativt kort stykke af Allens bog, så gør jeg altså det samme her med Karplans bog, og siger, okay, nu skal vi altså lige synke og fordøje den her. Og der er jeg altså en hel del at tænke over og forholde sig til, og lige prøve at få rystet på plads i hovedet. Så lad os gøre det.